og så skal vi herhjem. Forsvaret er under forandring, og det samme er værnepligten. Soldaterne vil have bedre uddannelse i tjenesten, en uddannelse, som også kan bruges i det civile liv. Jens Jensen, det er dig. Nogle drømmer om den her situation, andre har mareridt om sessionen. Ifølge de værnepligtige selv kan mareridtet skyldes, at tiden og udviklingen er løbet fra værnepligten, som vi kender den i dag. Der er ikke længere nogen trussel mod Danmark. Alligevel så indkalder man stadig unge mænd til militærtjeneste. Man tager folk og indkalder dem og tvinger dem dermed ud af både uddannelsesforløb og for nogens vedkommende også deres arbejde. Og tilmed så aflønner man dem utidssvarende. Et embedsmandsudvalg har foreslået, at man fjerner værnepligten, professionaliserer hæren og næsten udelukkende satser på de internationale opgaver. Men de værnepligtige tror ikke på, at der er flertal for at afskaffe værnepligten. For det er her, man rekrutterer soldater til den internationale brigade. Hvis man ønsker at rekruttere til de internationale styrker, så synes vi, det er meget vigtigt, at der fortsat er det militære indhold, og ikke et indhold, der er beredskabsmæssigt, for eksempel. Og det er faktisk, hvad forsvaret foreslår i sit oplæg, der kom kort tid efter embedsmændenes. Forsvaret vil skære værnepligten ned til 3-4 måneder. På den tid skal soldaterne både have en militær grunduddannelse og lære de civile opgaver, som i dag ligger i beredskabskorpsets meget roste uddannelse. Det holder ikke. Det er for et lavt ambitionsniveau, og faren er, at man ødelægger såvel den beredskabsmæssige uddannelse som den militære. Derfor ønsker de værnepligtige en bedre militær uddannelse, gerne noget, der kan bruges efterfølgende i det civile liv, og så en løn, der er til at leve af. En værnepligtig er i dag aflønnet de 4 første måneder med hvad der svarer til SU-niveauet fra 1989, og i den resterende tjeneste et stykke under mindstelønnen. Vi mener, at man kunne se en fordel i at aflønne folk til mindsteløn, mens de er indkaldt. Altså en bedre militær uddannelse og en løn, der er til at leve af, det skal gerne give tilfredse og højt motiverede soldater og bedre rekruttering til den internationale brigade. Og dermed har vi fået det tredje, men sikkert ikke det sidste oplæg til forsvarets og værnepligtens fremtid.